Jeg hedder Katrine, og jeg er uddannet biolog, og jeg er ansat som forsker på Grønlands Naturinstitut. I dag er vi ved en forsøgsopstilling, hvor vi kigger på, hvordan sådan en helt almindelig vestgrønlandsk tundra responderer på klimaforandringer. Når klimaet forandres, så forventer man, at temperaturen på verdensplan vil stige et sted mellem 2 og 4 grader. Og det prøver vi ligesom at efterligne ved at lave nogle bestemte forsøgstyper her på denne her skråning. Ved denne her forsøgsopstilling, der bliver vegetationen opvarmet et sted mellem 2 og 4 grader, som jo så svarer til det, vi forventer, at temperaturen stiger på verdensplan. Lige nu, fordi det er efterår, så kan det være svært at mærke forskel, men det er meget, meget tydeligt at mærke om sommeren, når du stikker hånden ned, at der rent faktisk er en del varmere her, end der er lige ved siden af. Inde i den her ramme her, som bliver opvarmet, der står der nogle dværgbuske. Og da vi startede med at lave de her målinger tilbage i 2008, der kan jeg godt afsløre, at de her buske de var væsentligt mindre. Det vil sige, at der er nogle arter, for eksempel denne her blågrå pil, som klarer sig rigtig godt, når det bliver varmere, men der kan også være andre arter, som faktisk får det meget sværere, når klimaet det bliver varmere. Når temperaturen stiger, så forventer man også, at der vil være en øget fordampning fra det vand, der bliver varmet op. Og når det kommer højt op i atmosfæren, så bliver det fortættet til skyer. Det prøver vi også at efterligne på den her skråning ved, at vi skygger fra nogle af vores filtre. Teltet her, det fjerner faktisk omkring 60% af det indkommende lys, der ellers ville have nået planterne. Men ellers så ligner opstillingen de andre. Vi har en piljeplante, der står herinde, og så kigger vi altså på, hvordan den reagerer, når der bliver øget skydække. De undersøgelser, vi har lavet her, de viser blandt andet, at sådan en helt almindelig vestgrønlandsk tundra, som vi står i, den binder mere kuldioxid, end den frigiver. Og det er rigtig, rigtig godt, fordi at der på verdensplan er blevet langt mere kuldioxid i atmosfæren efter den industrielle revolution og frem til i dag. Og jo mere kuldioxid, der bliver bundet i jorden, jo bedre kan vi potentielt være til at bremse fremtidige klimaforandringer.